Hej folkens, så er der svar fra Rynkeby af i forhold til, at de skulle udfase aspartam fra deres produkter. Og jeg fik svar her den 28. august 2024. Og de skriver, hej, vi arbejder på sigt på at udfase aspartam fra vores sukkerfri produkter og er også godt på vej. Vi kommer fortsat til at have produkter med sødestoffer i, da vi bestræber os på at have produkter, der henvender sig til alle. Der er forskellige mennesker med forskellige behov, herunder sukkersyge eller andre sygdomme eller behov, der gør, at de foretrækker sukkerfri varianter. Venlig hilsen Rynkeby. Hvad mener du om svaret? Det er jo fint nok, at de udfaser aspartam, og meget gerne hurtigst muligt, fordi det er jo inden for det her år, de har lovet mig, at det skulle ske. Men det er bare lidt trist, at de ikke også fjerner andre kunstige sødestoffer. Synes du ikke det? Kommenter gerne nedenfor, hvad du selv synes om deres svar her og deres tiltag. Og skal der være plads til, at andre forbrugere skal have noget med kunstige sødestoffer i, bare fordi at man er sukkersyge eller andre sygdomme? Hvad er det svar på det? Kunstige sødestoffer generelt er jo ikke sundt for helbredet overhovedet, og man bør undgå det, især ved sukkersyge. Og andre. Altså man kan sagtens spise sig selv, eller drikke sig selv syg. Og man kan også godt spise sig selv rask. Så det var lige en update her fra Rynkeby af. Det svar jeg har fået. Del videoen og følg gerne med på kanalen. Og vi ses i den næste video.